Sætter du opvask i blød, kan du nu gøre det nemmere for dig selv med de nye Neofos Powerball Tabs. De eneste tabs med indbygget pletopløser, der klarer selv genstridige madrester. Powerball løsner madresterne, så tabletten kan give en skinnende ren opvask. Lige nu kan du få en Neofos Powerball dobbelttilbudspakke med 90 tabs. Så kan du vaske dobbelt så meget op og ovenikøbet spare penge. Neofos Powerball. Suveræn opvask.